Vi har lavet vores fremlæggelse som en video, som I nu skal til at se. Vi har om Christopher Columbus. I skal forestille jer, at vi har et tv-program, der hedder Hvem er?, hvor jeg er vært. Og så Morten, han er Christopher Columbus, og Maria, hun er filmmand og journalist. I skal også forestille jer, at der var film, man ligesom kunne filme ting, dengang Christopher Columbus stadig levede, fordi ellers vil det her ikke give så meget mening. Ja, jeg tror bare, vi skal til at gå i gang til. Velkommen til vores video. God aften, kl. 21, og velkommen til Hvem er? Velkommen til Hvem er? I aften skal vi snakke om Christopher Columbus. Måske ved du, hvem han er, måske ved du det ikke, men jeg sikrer dig, at efter dette indslag ved du præcis, hvem han er. Han var en opdagelsesrejsende, som var den første til at opdage Amerika, og jeg synes, vi skal starte med lidt fakta om ham. Han er født den 31. oktober i 1451 i det, der i dag er Italien. Han døde den 20. maj 1506. Så han blev ca. 54 år gammel, og han døde i det, der i dag er Spanien. I 1479 giftede han sig med Filipa Perestello i Muniz, som er datter af en portugisisk adelsmand. Christopher Columbus forsøgte at få forskellige europæiske konger til at hjælpe sig, og efter at have fået afslag fra Portugal og England, fik han støtte fra et spansk kongepar, der hed Ferdinand og Isabella. De udrustede ham med 3 skibe og 90 besætningsmedlemmer. Og den 3. august 1492 var de klar til rejsen. I 1492 sejlede de så ud for at finde en hurtigere vej til Indien, men i stedet var han den første til at opdage Amerika. Senere hen har det vist sig, at han faktisk ikke var den første, at vikingerne har opdaget Amerika før, og der i forvejen boede nogle mennesker. Efter 1.500 år var der kun 8 millioner levende mennesker i Amerika tilbage. Dengang Christopher Columbus fandt dem, var det 50 millioner. Han var i alt på 4 rejser. Nu skal vi til hans 4. rejse. Det blev så at være en af hans sidste rejser, eller det var den sidste rejse, han nåede, inden han døde. Han var 52 år gammel, da han tog afsted. Det var den 11. maj 1502. Der var 150 besætningsmedlemmer og 4 gamle skibe. De tog afsted for at finde Kina og Indiens skatte, såsom krydderier og guld og silke og alle de ting. Da de tager afsted, går det ikke helt, som de har regnet med. De bliver ramt af et rigtig forfærdeligt uvejr, og et af de 4 skibe synker til. De sejler videre, og så sker det, at de finder ud af, at et af de 3 skibe, der er tilbage, er udt, og det er ikke så dygtigt. Der er en ny storm, og flere skibene bliver ødelagt, så de bliver nødt til at slæbe skibene tilbage. Hjem finder han Isabella. Ferdinand og Isabella, det var dem, der gav ham penge til at rejse. Isabella, hun er døende. Hun dør. Ferdinand har aldrig rigtig været vild med, at Christopher skulle ud og rejse og finde nyt land, fordi det koster så mange penge. Så derfor vil han ikke støtte hans rejse længere. Christopher ender med at dø 2 år senere i 1506, så den 4. rejse var altså hans sidste rejse. Nu har jeg fundet et rigtig gammelt interview. Det er dårlig kvalitet og i sort og hvid, men det betyder ikke rigtig noget. Det jeg skal lægge mærke til, det er, hvad Christopher svarer på spørgsmålene. Jeg synes personligt, at det er et rigtig godt interview, der giver dig et meget bedre indblik i ham som person. Nu stiller vi op til reporter Maria Melgaard Mogensen og Christopher Columbus, hvorfor blev du opdagelsesrejsende? Jeg synes, det lød spændende, og jeg gad gerne at opdage verden og have lidt flere penge. Hvordan har du det med, at mange af dine mænd på din skib døde? Det var sådan, det er. Det var heldigt, det ikke var mig. Blev du venner med nogle af dem på dit skib? Nej, jeg snakkede ikke med dem, kun når jeg skulle i morgen. Hvorfor snakkede du ikke med dem? Det var grund af, at jeg var leder, og de var arbejdere, og det var sådan, det var. Hvad har været din største oplevelse med dine rejser, og er der noget, du har fortrudt? Jeg tror, det var der, hvor jeg opdagede Amerika. Og det, jeg har fortrudt, det er, at jeg ikke opdagede en søvej til Indien. Det var alt, hvad vi havde for i aften. Jeg håber, I blev klogere på Christopher. Det gjorde jeg i hvert fald. Vi ses næste torsdag i Hvem er? Ha' en fortsat god aften.